Når man har betalt for den lydbog, man har købt, så kommer man til denne her kvitteringsside, hvor man kan se sin ordre. Nederst er der et link, hvor man kan hente lydbogen. Man trykker blot på linket, og så bliver man ført hen til der, hvor man kan downloade lydbogen. Vi anbefaler, at man går ind under sit musikbibliotek og laver en folder, der hedder lydbøger, og der kan man gemme sine lydbøger inde. Man gemmer blot her, og det bliver downloadet som en zippet fil, det vil sige en fil, der er pakket sammen, så den fylder mindst muligt under overførslen. Når filen så er downloadet, så går man ind på den folder, hvor den ligger. Det kan man typisk gøre ved, at man dobbeltklikker på download-ikonet, hvis man bruger Firefox, eller også så går man bare ind i sit musikbibliotek og finder det her. Nu er jeg kommet ind i den folder, som er den pakkede folder. Det kan man se ved, at der er øverst i filnavnet, der står zip, og så længe den er zippet, så kan det ikke bruges direkte. Så det man gør, det er, at man kan klikke på Extract all files, eller udpakke alle filer, hvis det er en dansk version, man har. Den klikker man på, og så skal man typisk bare sige next, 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 next. Og filerne bliver så udpakket. Den her udpakningsmekanisme, den kan se lidt forskellig ud, afhængig af, hvad det er for en computerversion, man har. Hvad det er, om man kører Windows 7, Vista, eller som i det her tilfælde, hvor jeg kører på en ældre XP. Men i princippet er det samme alle vejen. Når den er færdig med at pakke ud, så kommer man så til det bibliotek, hvor alle filerne er blevet lagt ind. Der kan man så se, at det ligger her i god ro og orden. Hvis du er interesseret, så se vores video om, hvordan du importerer dine lydfiler og lydbøger til iTunes.